Vandmangel påvirker mere end 40% af verdens befolkning, og her i Bagamoyo har vi mulighed for at hjælpe en lille andel af de mennesker. Afrika i Bjerringbro handler om, at vi etablerede en lille afrikansk landsby i Bjerringbro på Bjerringbro Gymnasiums matrikel med støtte fra Poul Jensen Fonden og med støtte fra Novo. Temaet det er forsyning. Der er fokus på el og vand og fødevareproduktion, men det primære fokus er på vand. Det vi helt konkret har gjort er, at vi har lavet en brøndboring med 3 aftapninger af forskellige typer drikkevand. Ren rå grundvand, noget grundvand, der er renset for okker, og så til sidst noget vand, der faktisk både er okkerrenset og UV-bestrålet. Det vil sige, at det er i princippet rent drikkevand. Dertil har vi så lavet 5 arbejdsstationer, 5 hytter, og der er så meningen, at man skal lave vandrør, vandforsyning fra den centrale brønd ud til de 5 vandstationer. I fysik, der snakker vi solceller, vi snakker pumper, altså vandforsyning. Vi har små solcellepaneler, vi kan tage med ud i hytterne, så hver gruppe kan have et solcellepanel og lade et batteri op, der i sidste ende pointen er at kunne levere en stabil elforsyning til at kunne drive en pumpe. Biologi og bioteknologi, der snakker vi vandkvalitet. Det vand, vi pumper op, kan vi tage ud før og efter forskellige filtreringsprocesser, så der kan måles på vandkvaliteten der. Ja, vi har jo ligesom kørt 3 omgange, hvor vi har skulle lave nogle små forsøg og nogle planlægninger, hvor vi så ligesom skulle prøve at lave noget her, som man ligesom kan perspektivere ud til virkeligheden. Så ligesom nogle reelle problemer, som vi så ligesom prøver at komme med en lille løsning på her. Vandet er pumpet op af en grundfospumpe, som er drevet af en solcelle. Akkurat som de små vandstationer i Tanzania er drevet af. Kogt ned til ganske få ord. Afrika i Bjerringbro, det er både et science-projekt, men det er i lige så høj grad et dannelsesprojekt. De 2 projekter går hånd i hånd.